Verdensøkonomien står grundlæggende et bedre sted lige nu, end den har gjort på noget tidspunkt de sidste halvandet år. Vi ser ind i et opsving på næsten 6%. Det vil være den største vækst i næsten 50 år. Så det er selvfølgelig sig selv positivt. Men det er USA og Kina, der leder det her. EU halter en lille smule efter, og der er dele af verden, der ser ud til slet ikke rigtig at blive omfattet af det opsving. Så det er ikke kun gode nyheder, fordi det bliver også et ulige opsving, og der er også ret stor usikkerhed. Vi er nødt til at skulle blive ved med at rulle vacciner ud globalt, og vi er også nødt til at holde mutationer i ave, ellers så kan vi godt få et tilbagefald og se ind i en fjerde bølge. Men lige nu og her, der står vi et bedre sted, end vi har gjort længe med udsigt til vækst. Vi tror, at vi er på vej ind i et godt scenarie med mere vækst, end vi har haft nu i halvandet år. Men man kan ikke udelukke det. Vi har haft mange overraskelser under den her pandemi indtil nu, og der kommer hele tiden nye mutationer. Så hvis ikke vi får udrullet vaccinerne, så får de der mutationer altså mulighed for at komme tilbage, også til vores samfund fra de steder, hvor vaccinationerne ikke kommer hen. Så man kan ikke udelukke en tredje bølge, eller nogle steder vil man kalde det en fjerde bølge, men lige nu ser det ud som om, at vi er på vej ind i et godt vækstscenarie. Ja, men i vores del af verden i Norden, der skal vi nok hen omkring årsskiftet til 2022, før vi er helt oppe på det økonomiske aktivitetsniveau, vi var før krisen. USA er allerede nået derop nu. Kina nåede derop allerede et halvt år efter deres udbrud. Og så er der nogle lande, hvor der kan gå helt op til et halvt år 10, så det er meget forskelligt. Og der ligger vi i Europa lidt efter midten, men Norden ligger pænt i Europa. Så hvis det går, som vi håber på, så er vi tilbage her i Norden på et pænt vækstspor fra andet halvår 2021. Så vi har håndteret den her krise bedre end det gennemsnitlige europæiske land, men Europa har ikke håndteret det lige så godt som USA og Kina, hverken når det kommer til antal døde og smittede, eller når det kommer til det økonomiske. Så Europa skal have gang i den digitale transformation for at få vækst.